Ja, det var så 8 måneder siden, de sidst havde haft strøm på hospitalet. Så fordi at vi kører med drivmidler, så er vi nogle af de aller første, der kommer ud og kører. Jeg vælger selv at tage den første tur, fordi alle de andre kompagnilejere og alle OP'erne og CP'erne, de har ikke fået diesel i en uge, så de var godt presset. Jeg vælger selv at tage den første tur og se den ødelæggelse. Det er bare helt vanvittigt. Oppe i Costa Nista har de sprunget en bro i luften. Man kan se, at alle de steder, de har været igennem, der er de simpelthen splittet byerne ad. Der ligger inventar og døde husdyr overalt. Hvis du kommer i nærheden af en gård, så ligger det bare... Det er ikke fordi, de har ikke så mange steder i hvert fald brændt af, men man kan bare se, at de har været inde og tømme bygningerne for det, der nu er. Vi kørte meget, og vi var meget velkommen de steder, vi kom, fordi vi netop kom med noget, folk havde brug for. Det var lige meget, hvor vi kom hen, så blev man budt på mad, eller... Og der kommer vi frem til en landsby, og vi får anvist en bygning og siger, der herinde der er nogle tanke, om vi kan tanke dem. Ja, det kan vi sagt. De tanke, det viser sig så, at det er olietønder, der er svejset sammen. Meget intimistisk, men der er forsøgt at lave nogle store beholdere, hvor der kunne være diesel i, og man kunne se, at der lå, og det ikke sådan var helt tæt, og det flød lidt og sådan. Vi får til ved den der opgave med at tanke det der diesel, det tager jo et øjeblik, så det er overstået. Og så kommer ham der, Johan Sørmanden, og så siger han, I er inviteret op. Til en kop kaffe, og jeg synes, I skal sige ja. Vi er sådan lidt, vi er kun 2 mand, vi har kun 2 våben med, og siger om. Og vi kan jo se, at der går bevæbnede folk rundt i den her lille landsby, som ikke er ret stor. Og jeg siger så til Marco, vi slipper ikke vores våben, uanset hvad. Så jamen, det var sådan en aftale. Vi går så derop, og det viser sig, at det er borgmesteren. Og han sidder så og fortæller og giver udtryk for meget stor taknemmelighed på landsbyens vegne. Og jeg er sådan lidt, okay, men får I da ikke diesel? Nej, det havde ved at være et stykke tid siden. Og når vi nu havde fået diesel, så kunne de få hospitalet op at køre igen. Okay, ja, det var så 8 måneder siden, de sidste havde haft strøm på hospitalet. Og på den baggrund, så kunne jeg jo godt forstå deres taknemmelighed. Thank you.